Goddag, goddag. Som I kan se, så er vi rykket ud af træningscenter for en stund, og lige rykket ind i køkkenet i stedet for. Og det hænger sammen med, at 99% af de resultater, du får inden for BB, det hænger sammen med den kost, du spiser. Den 1%, det er træning. Så vidt jeg lige har forstået. I må selv lige læse op på procenterne her. Det er der omkring 99-100%, det er kosten, resten det er træning. Så derfor så er vi rykket ud i køkkenet for at se på, hvad du aldrig nogensinde må komme i din krop, og hvad du skal komme rigtig meget af i NESUL. Det handler om kost i dag. Jeg spiser selv efter det, der hedder stenalderkost. Caveman Diet. Kært barn har to navne. Og det betyder, først og fremmest, du må aldrig nogensinde spise kulhydrater. Kulhydrater, det er noget, fanden har skabt. Det fandtes ikke dengang på stenalder tiden. Det fandtes ikke med kulhydrater. Det er først en senere opfindelse, som McDonald's har fundet på, eller sådan noget. Helt vildt skidt for din krop. Du får Asperger, så psykiatri og alt muligt pisse lort. Så hold dig for kulhydrater. Jeg går ikke engang i tøj, der er kulhydrater i. Sådan en normal trøje, den har omkring 400 gram kulhydrater, bare i sådan nærme her. Den har den der low carb. Trøje, det er forresten en tøjmærk, jeg selv lige er ved at sende på gaden. Det skal I købe en masse af. No Carb Clothing kommer til at hedde. Så tjek det ud. Så kulhydrater, det er udelukket. Hvad skal vi så spise? Hvis vi spiser kulhydrater, hvad skal vi så æde? Er der så andet tilbage? Det er der selvfølgelig. Caveman Diet, eller hold da kæft på det her. Det er noget snask. Nå. Caveman Diet, der er flere variationer af den. Der er nogen, der kører pre-caveman diet. Det går ud på, at man spiser ligesom vi gjorde dengang, vi var plankton. Det sætter unægteligt en begrænsning på udbuddet af fødevarer, hvis man skal spise ligesom plankton det spiser. Der er ikke så meget, du kan spise. Så er der så dem, der er meget moderne. De siger, at jeg spiser det, som mennesker de spiste indtil for 14 dage siden. Jeg tror så alt klart det er rimelig godt. Vi er gode til at tilpasse os. Må ikke vi godt kan klare at spise det, som mennesker lige spiste for 14 dage siden. Så er McDonald's med der, for eksempel. Det er lidt specielt. Det er selvfølgelig alt efter, hvor langt du har lyst til at gå tilbage og synes, at det er relevant derfra. Jeg spiser selv meget traditionelt, helt, helt traditionelt caveman diet. Uden kulhydrater. Det er ting, jeg spiser rigtig meget af. Det står lige herovre. Nu skal I se med. Først og fremmest, så spiser jeg utrolig meget hvedemel. Det kan måske lyde lidt kontroversielt inden for caveman, men det er, fordi det er fyldt med gluten. Og gluten, det er faktisk rigtig godt. Gluten, det består af to proteiner. Det er gliadin. Det er glutenin. Og det lige smelter sammen, så er det, vi kalder gluten. Så det er faktisk ren protein. Gluten, det er ren protein, så det kan du bare spise masser af. Noget andet, jeg spiser en hel masse af. Frossen kød. Jeg tænker, det er noget, jeg selv har fundet frem til. Det er, jeg tænker, på den tid i stenalderen, de har ingen køleskab. De har ikke... De tilberedte heller ikke mad. Det er ligesom en af hovedtingene inden for caveman diet. Det er, at du må ikke tilberede din mad så meget, at det gør noget. Så for eksempel sådan noget som røg og salt og sådan noget, det gjorde det ikke engang. Så den eneste måde, de kunne holde kød frisk på, det var ved at fryse det ned i noget is, som de har fundet i en sted, der var noget is. Som de har gemt fra vinter i en hule, for eksempel. Så frossen kød, det må de have spist rigtig meget af. Frossen kød. Så skal vi have næste ting her. Det er noget, de spiser rigtig meget af, så vidt jeg har hørt. Det er nøger. Der bruger jeg selv den her. Det er Nutella. Det er fyldt med hasselnøger. Den er god. Noget, de også spiser masser af, det er bær. Syltetøj, det spiser selv ret meget. Der er fyldt med bær i. Det er godt. Caveman approved. Så har vi, hvad har vi her? Det er kreatin. Det er jo fordi, det var kannibaler dengang. Det må man gå ud fra. Efter jeg har forstået. Og kreatin, det er jo masser af i menneskelig muskelvæv. Så jeg er så ikke så kannibalistisk, at det gør noget, så jeg tager den ligesom sådan en sop. Så skal vi have noget til alle os, der er så trætte. Du ved, helt almindelige, friske, unge mennesker.
De kan engang imellem godt have brug for et lidt tilskud for at komme afsted til center. Man kommer simpelthen ikke afsted. Jeg kan ikke komme afsted. Jeg er så sløv. Jeg kan knap løfte min ene arm. Så derfor så har jeg brug for en masse pre-workout supplements til at komme op og rigtig op og køre. Nogle de tager amfetamin, det synes jeg det er lige voldsomt nok. Jeg bruger selv lige tage sådan bare lige en halv pose Meril mellemristet. Så graver jeg bare ned med en ske, så skovler jeg ind. For at få rigtig godt med koffein, så jeg kommer op og kører, så er jeg helt op. Der er også nogen, der tager sådan for eksempel Jack 3D, andre former for narkotika. Jack 3D, det synes jeg, det er lige, altså det er noget nymodens pjat. Jeg er mere til for eksempel sådan noget, som, hvad hedder det, Torben 2D. Det er personligt ret pjattet med Torben 2D. Og så Jack 3D, der er kommet noget helt nyt frem, der kører 48 units per sekund, du får ind i kroppen. Og jeg er mest til det gamle 24 units af min pre-sup, post-workout, pre-workout subs. Var der mere? Lad os se. Jeg tager lige slagplanten her. Der er kaffe, frossen kød, Nutella, syltetøj. Jo, vi har lige herovre. Nu skal vi se her. Noget, jeg forestiller mig, der var rigtig meget i dag i stenalderen, det var sådan noget som, som ukrudt. Der er ukrudt over det hele. Og er der meget fedt i min kost? Prøv at tænke efter, hvad jeg lige har set. Der er ikke noget fedt. Næsten ikke noget fedt. Så derfor tænker jeg lidt tisselolie. Der var fyldt med ukrudt. Tisler, det var nemt tilgængeligt, så det må de have taget. Ellers så... så er vi ved at være der. Det var det. Kipman Diet approved herfra, så du får lige så store, flotte overarm, som... ikke så meget, som en, der er flot overarm. Men så... Vi ses næste gang.